Efter to hårde år for den danske musikbranche, er landets kunstnere atter klar til at give koncertgængerne en uforglemmelig oplevelse. En af dem er Alex Vargas, der i dag skal spille en udsolgt koncert på spillestedet Train i Aarhus. For Alex Vargas er der kun én ting, der gælder i aften. Jeg skal bare holde fest. Det er lidt temaet for hele turen. For at det kan lade sig gøre, skal de sidste forberedelser være på plads. Det med nerver, det er ikke sådan, det sker ikke før koncerter lige så meget længere. Altså, jeg kan blive nervøs, hvis stemmen ikke er helt på plads, og det er den ikke endnu. På trods af problemer med stemmen, fortsætter forberedelserne til koncerten ufortrødent. Et sidste kram bliver givet, inden bandet træder ind på scenen. Og sætte ind i lortet. Og det budskab lød det, som om publikum forstod. Jeg kunne holde bedre til dig ikke længere. Det var også lige, jeg gav til sidst. Men det var toppen.